Jeg tror sgu, jeg er blevet for gammel til at være rigtig forfængelig. Men jeg er meget glad for selvfølgelig at bruge, at når jeg har brugt 4-5 år i mit liv, og nogle af mine sidste væsentlige kræfter på at lave sådan en bog, så er jeg selvfølgelig glad for, at den nominering viser, at der er nogle folk, der har læst den bog, og glad for den, og gerne vil sende den videre. Det er jo ligesom løn for mig.